EDC har nu fornøjelsen af at vise dette nyere rækkehus, beliggende i Faaborg Øst, med kun 50 meter til vandet og 5 minutters kørsel til centrum. Byen og omegnen byder endvidere på indkøb, skoler, gymnasium, idrætsanlæg, havnebad samt mange dejlige spisesteder og et hyggeligt lille havnemiljø med stor lystbådehavn. Indretningen byder på en entré, et køkkenalrum med plads til både spiseplads og sofaafdeling, to værelser, samt et badeværelse med bruseniche. Rækkehuset har en lille overkommelig have og terrasse. Alt i alt et nyere rækkehus med en central placering. Kontakt din lokale EDC-mægler for en fremvisning og kom godt videre.